Hejsa, og velkommen til den her video. Jeg er jo en, der samler på Disney Locana. Primært på grund af nostalgien, og fordi jeg synes egentlig nogle fede artworks, der er på kortene. Og så tænkte jeg, den her, den er lige udkommet i dag. Og så tænkte jeg, nu filmer jeg bare, imens jeg åbner den. Som I kan se, så hører der det her kort her med, sådan en glimmerfoilekort. Og så har vi selvfølgelig 4 booster pakker, samt en mappe, som hører med til det her Collection Starter Set med selvfølgelig Stitch Edition. Jeg tænkte, det kunne være sjovt lige at vise. Det er det nyeste sæt, det her, altså Winterspell. Det udkom for, jeg tror, en måned siden cirka, og den er først udkommet her i dag. Så lad os se på det. Prøv lige at åbne den stille og roligt. Man kan næsten undgå at ødelægge de her kasser her. Så. Jeg er ikke så god til at åbne dem. Jeg har samlet på det her i noget tid. Okay, der er ikke andet. Det hele er her i mappen, går ud fra. Det er egentlig en ret fed mappe. Det er jo bare en lille en, jeg tror der kan være hvad? Måske 80 kort i, hvis vi er heldige. Men jeg kan faktisk ikke huske det. Jeg har den anden mappe også fra Fable, så det er egentlig bare en mappe, der kommer til at stå. Og her har vi dem. Og selve mappen. Og det er egentlig udmærket kvalitet, der er. Altså, jeg kan ikke huske, altså, hvem det er, der laver det, men om det bare er selve firma Ravensburg. Men ja, den er ret fed. Så de er bare puttet ind i det her. Lad os lige se på det der glimmerfoil. Jeg har faktisk nogle stykker af dem. Af nogle af de andre, man kan få. Jeg synes, de er så fede. De burde være nogen, man kan trække, men det er da fedt nok. Det er sådan, man skal købe dem i sådan specialpakker, gifted boxe og blandt andet sådan starter collection set der for at få det. Jeg tager lige saksen, fordi jeg har ikke gode erfaringer med at åbne sådan noget plastik her, uden at skade kortet, så det gider vi ikke. Nu kan vi bedre se det. Virkelig fedt. Jeg er bare helt vild med det. Det kan være, at jeg viser senere de andre, jeg har med det her glimmer her. Ja, det er selvfølgelig, man kalder det promokort også. Det betyder det, når det har de her tegn, så det er promokort. Det gør vi lige her. Godt, lad os komme til sagen med at åbne de her 4 boosterpakker. Jeg tager lige min saks, den lader vi lige være her. Vi gør lige sådan her. Bum. 2 af hver af de her artworks. Så vi tager og gør sådan her. Bum. Vi åbner Tinkerbell først. Eller Klokkeblomst. Og så skal vi lige se, om jeg kan finde ud af det. De er lidt svært at åbne end de tidligere. Og de tidligere sæt. Det er jo sæt 11, kalder man det. Det er de nyeste sæt selvfølgelig, som jeg fortalte om før. Hold op. Jeg plejer ellers nok at kunne flå dem op uden problemer. Så må vi bare lige få fat. Sådan.
Jeg er spændt på de her kort. Jeg har faktisk ikke rigtig undersøgt artworksene på dem. Jeg tænkte, ved du hvad? Det er sjovest at finde ud af det. Det er fra Rapunzel. Darkwing Duck. Det er mega fedt, at det kommer med. Det er jo faktisk de her sæt her, det er Darkwing Duck er dukket op. Ham her kan jeg ikke lige huske, hvor han er fra. Griner. Det er vel fra Mads og Mikkel af det her. Jeg troede faktisk ikke var med. Hende her kender jeg heller ikke, tror jeg ikke. Den er ret sød. Peter Plys. Det er fra Skønheden af Uddyr. Man kan se Kastorn der. Ling, det er fra Mulan. Nej. Jo, Mulan, ikke? Og Lilo. Og det er så vores foil Minnie Mouse. Det er så fedt. Altså, det passer jo på vinter. Det... Som vi snart er... Ja, teknisk set inde i foråret. Så det er stadig fedt. Og så får man altid sådan noget med. Det kan være, I visker det. Jeg har ikke brug for det. Det er bare for at finde ud af forskellige ting, tror jeg. Godt. Lad os se på det. Den næste, og det er selvfølgelig hende her. Som først er kommet med nu. Altså, jeg har en hel masse Lilo Stitch kort. Jeg synes, de faktisk er ret fede, mange af dem. Og det er jo også ret populært. Kan man sige, på grund af den nye film, der kom. Den der live action film. Det ligner fra den der Zootropolis. Og Nala i sneen, du. Og Maui. Det er så fedt, de har lavet det her. Den er altså også fed, den der. Og onkel Joachim, du. Men det er så fra den der julefilm. Det er en af mine yndlingsjulefilm faktisk. Angående af tegnefilm. Det er den med ham. Og de der, så kommer der 3 de der spøgelser hjemsøger ham. For at han bliver bedre, en bedre and, hvis man kan sige sådan. Pocahontas. Ja, selvfølgelig Elsa. Den passer også perfekt. Det er jo bare sne. Nice. Og Hamsterville. Ham mangler jeg. Og det kan også være, at det er først nu, han kommer med. Nice. Det er en dag en legendary. Og det er fra den film. Jeg kan ikke blive mere glad. What? Endnu en legendary? Det er bare i foil, eller hvad? 2 legendary på en gang. Fra Mads og Mikkel, du. Det er fedt. Jeg putter selvfølgelig alle sammen i de her sleeves bagefter. Det er fordi, jeg plejer at sortere dem i film og tv-serier, altså i temaer. I mine mapper. Nice.
Nå, endnu en. Det er en duplikat. Den lægger vi lige herover. Og det er den her også. Her har vi hans ven. Blikli, eller hvad han hedder. Blikli. Darkwing Tower. Det er det item, så det må næsten bare være Locarnas egen i forhold til tema. Ej, endnu en fra den der film. Ej, hvor godt. Og det er så føjlen, vi når til nu. Det er den der fisk. Det er der lille, der er der. Nu har vi den sidste booster pack. Det er så også nice artwork. Generelt synes jeg faktisk alle sammen er. Her har vi min yndlingskylling. Han er så sjov. Det er eneste grund til, at jeg gider at se filmen. Og her er Stitch bare klar til at kaste en snebold. Det ved jeg ikke lige, hvad det er fra. Og den er også fra den der julefilm. Den vil jeg opfordre til at se. Den er virkelig god. Nice, det er for løverens konge og Figgis stav i sneen. Der er kommet sne på savannen. Igen. Også fedt. Og Bambi. Selvfølgelig. Så fik vi bare sådan en kedelig omgang foil. Med Darkwing Tower. Jeg tænkte, nu vil jeg lige vise de andre frem, jeg også har. Jeg samler jo på dem. Der har vi Elsa. Hun er fra sådan et gift set, hvor du også får sådan en dækboks, kan man sige. Det er faktisk også ret fedt. Ej, meget fedt i farver. Og selvfølgelig har vi lige har trykket, eller fik, med til selve sættet. Og endnu en med Lilo og Stitch. Også ret fedt. Det er også sådan et dækbox, giftet box halløj, hvor man får det her kort i. Og klokkeblomst. Hvor man også, det er ligesom den her, hvor man får mappe med. Medmindre jeg husker forkert. Det er jeg ret sikker på, det var. Det er bare med Mickey Mouse i stedet for. Og så det Fabled, altså det 9. sæt. Det er faktisk fra det 5. sæt. Man kan se det hernede. Og det her fra det 6. Og så har vi så nummer 11 nu. Og der er så faktisk også sådan en deckbox med Joachim. Den skal jeg også have fat i, fordi
Fordi så har jeg 5 af de her klemmerfoils. Jeg synes, det er de fedeste indtil videre. Jeg gad også gerne trække de der nice kort, du kan trække, der overgår foils. Men de er mega svære at trække. Jeg har slet ikke fået trukket nogen af dem endnu, i hvert fald. Ja. Jeg vil i hvert fald bare lige sige tusind tak, fordi du så med på den her video. Og ja, jeg vil bare lige vise det her, fordi jeg synes, det er mega fedt. Hvis du er Disney-fan, så er der noget at samle på. Og den her video er hverken sponsoreret eller noget, jeg har selv købt det her, og så videre. Men tusind tak for, at du så med.